Velkommen til Microsoft Exchange Server 2013 kursus. For at deltage på kurset, så skal du have gennemført Systemadministrator 1 eller TAC-LAN. Det kan også være, at du har nogle civile kompetencer gennem nogle andre kurser, der gør, at du er i stand til at gennemføre kurset. Det er ligeledes en fordel, hvis du har grundlæggende netværkskendskab. Kurset har en varighed af 5 dage og består af det, der hedder Blended Learning. Vi starter med fjernundervisning, hvor du kan sidde derhjemme og arbejde med tingene. Du vil også kunne sidde på dit tjenestested og arbejde med tingene, men vi anbefaler dog, at man sidder derhjemme og arbejder med tingene, således man er helt uforstyrret. Kurset afsluttes med en tilstedeværelsesdel på cirka 2 dage. For de 2 dage, der skal du arbejde i fuld færdig form med alle de ting, som du har arbejdet med i fjernundervisningsperioden. Efter kurset vil du kunne installere en Exchange Server 2013. Du vil kunne flytte de databaser, der er på, anvende de mest almindelige kommandoer i PowerShell i forhold til Microsoft Exchange Serveren, og oprette mailklienter og flytte mailboxes. Du vil kunne anvende Mail-enabled Groups, således man kan sende mail ud til mange brugere på én gang. Du skal kunne oprette en dokumentation til en Exchange Server 2013, anvende ECP'en, som er det interface, der er til vores Exchange Server. Backup er også noget, vi skal have kigget på, og ligeledes restore. Du vil også kunne oprette mailboxes og public folders og mange flere ting. Det udstyr, som du skal anvende, står her hos mig. Jeg har en bunke elevserver, hvor der er lagt noget virtualiseringssoftware på. I fjernundervisningsdelen, der skal du anvende en computer, som er på internettet. Enten på dit tjenestested eller hjemme ved dig selv. Via internettet, der laver du en VPN-forbindelse til den her serverpark, hvor du får udpeget en server, du skal anvende. Her kan du så udføre alle dine opgaver på. Lektionerne er bygget op således, at hver lektion starter med en videosekvens. Denne videosekvens indeholder teori om Microsoft Exchange Server 2013 og nogle skærmoptagelser, som jeg har lavet, hvor jeg konfigurerer de forskellige services. Når du har set videoen, så kan du se den en gang til, hvis du ikke har forstået det, eller du kan gå i gang med at løse opgaven, som vil være beskrevet i et PDF-format. Til rådighed, der har du selvfølgelig den her videosekvens, du har set i hver lektion. Ligeledes ligger der også på serveren en PDF-udgave af bogen, der hedder Mastering Microsoft Exchange Server 2013, som er et ganske fint opslagsværktøj. Endnu en gang velkommen på kursus.